Så er det blevet sommerferie, og jeg har lige mødt sådan en Husqvarna Automobor 220 AC. Så lad os lige kigge på den. Opbygningen af en Automobor 220 AC er en lille smule anderledes end Robomos City 110. Vi har en stor display, en stor stopknap bagpå. Så er der kontakter til ladestationen foran og ned under dækslet. Har vi højdeindstillingen. Sidder hernede. Nu justerer man her. Samme princip som Robomo, altså den kører tilfældigt. Støder den ind i noget, så rykker skjoldet sig på maskinen. Og det vil sige, at den detekterer med en eller anden form for kontakt under skjoldet. Det er ikke muligt at tage skjoldet af, så det kan vi ikke se. På undersiden er den en anelse anderledes. Den består af et stort metalhjul herinde på midten. Det vil sige, at klippebredden den er på midten af maskinen, cirka en, jeg tror, små 20 cm inden for skjoldet. Og hernede der har den tre små knivblade, som sidder hernede. Når hjulet drejer rundt, så folder knivbladet ind bagved. Sådan der, hvis den møder store genstande. Og ellers kan man sige, at det, der roterer, så er knivbladene ude. Sådan på størrelse med et barberblad. Ellers nogenlunde, kan man sige, klassisk opbygning, to drivhjul, og her har den så to forhjul, som er roterbare. Det er en forholdsvis let maskine. Den vejer ikke særlig meget. Forholdsvis nem at bære rundt på. Kører dog ikke på lithiumbatterier, men nikkel-metalbatterier. Men det ser ud som om, at det fungerer fint. Den her har kørt i nogle år, i den her have i hvert fald, uden problemer. Den har en driftstid på, i hvert fald kan man sige, det den er sat op til her, en kørende times tid om dagen, og der har ikke været nogen problemer i det. Sådan en Husqvarna Automower 220, den er utrolig stor i slag. Den siger næsten ingenting. Sandsynligvis på grund af de små knivblade, så har den ikke en særlig kraftig motor. Derfor så afgiver den ikke særlig meget støj. Så helt sikkert et fordel i haver, hvor maskinen gerne må være meget støjsvag, eller hvor den skal køre, når naboer de er hjemme. Som I også kunne se, så afgiver den heller ikke så meget lyd, når den støder ind i objekter. Hvor hvis man tager en Robomo City 110, jamen, så har den en meget mere fysisk adfærd i forhold til den her maskine. Det er måske også derfor, at den her den koster en halv gang mere. Men et rigtig fint produkt, utrolig driftsikker, og ejerne af dem her er utrolig glade for. Sådan en Automower fra Husqvarna, en 220'er. Hvis man tjekker den ud på nettet, så ligger den jo på et sted mellem 12.000 og 15.000. Så er det selvfølgelig en anselig investering, men den er stadigvæk mulig at købe, på trods af at det er et produkt, der har et par år på banen.